kan I fornemme og mærke energierne. Nu befinder jeg mig her foran biblioteket i København. Direkte selvfølgelig, som det jo er. Kan I prøve at fornemme og mærke energierne? Der er en forandring på vej, det er ingen tvivl om. Også en ny opblomstringstid. Og det er både meget spændende, det er meget fascinerende, det er også meget bevægende, det er rørende. Og være en del af noget. Være en del af en ny æra, være en del af et nyt samfund, være et mere holistisk, et helt individ, et levende individ, og ikke bare et overlevende individ, men et helt individ, som mærker og ser så mange ting, som hvad der foregår lige nu. Så nu har jeg lige fundet mig et godt sted at sidde. Som I kan se her, jeg er blevet sommerbrun og fået noget ekstra kulør i ansigtet, som om man ikke var mørk i forvejen, fordi det er jeg jo sydlandsk og det hele. Så, men man har fået mere kulør på, lad mig sige det sådan. Og vi kom fra at tale om det med energierne. Jo, fordi når jeg går ind og taler om energierne, så lyder det måske meget hokus pokus og meget højtflyvende og fancy, og man kan ikke forholde sig til det, og ja, hvad taler han om? Jamen altså, den unge mand her, han taler om, at man kan mærke så mange ting, som hvor verden bliver mere flydende, hvor tingene ikke er statiske, så stille, tingene er i bevægelse, der er ikke noget stagnation, og der er ikke noget, der kan udelukke noget andet. Det er en forandringstid, det her. Det er en tid, hvor jeg faktisk gerne vil bede jer alle sammen om at overveje kraftigt, hvad det er for nogle mennesker, man bliver fyldt op af, og hvem man ikke bliver fyldt op af, og man har det rigtige arbejde, eller man overhovedet skal gå på arbejde. Altså, jeg går dybt ind for at hive børnene ud af skolen, eller lave en alternativ skole, det må vi se, men hive børnene ud af vores skoler, og så nedlægge arbejdet, sådan som det er her i dagens Danmark. Fordi det er et slavesamfund, og hele verden er indrettet på en syg måde, hvor alting er sådan en midlertidig eller en falsk godhed, en falsk kærlighed og glæde. Altså, du skal hele tiden gøre dig fortjent til at opnå en eller anden form for frelse, eller få de almisser. Vi skal ikke give os selv lov til, vi skal være. Og det er derfor detachment kommer ind i billedet, i stedet for attachment. Attachment skal vi bare sige farvel til. Og så skal vi tage kærlighed imod detachment. Og to detach from in a situation, det betyder egentlig, at man egentlig gør sig uafhængig af sit ønske, men samtidig godt kan ønske sig det. Giver det mening? Send energien, eller send den idé, gode planen, tanke, ambition ud i luften. Og så vent på, have tillid til universet, er med dig, er for dig, og det der sker, er i rette sted, tid og ånd. Altså, alting sker ikke tilfældigt. Tingene er ikke tilfældige. Det er i hvert fald, det er helt klart, det er min bibel, det her. Men jeg skal lige se den smukke have her. Grunden til, at jeg vil glyfotikket, det er jo, fordi der er meget, der er også meget bedrag, det ved jeg godt, og frimur og tegn og så videre. Og både alt det gode, der er vist, og alt det dårlige, der er vist fra gammel græsk og italiensk tid. Altså, romersk tid, ja, italiensk tid, altså de gamle italienske bystater, der var dengang for mere end 3.000 år siden. Og jeg synes bare, det indikerer meget godt, hvad det er, vi både er på vej tilbage til, men også hvad det er for en opblomstringstid, vi står i, en ny æra af at se det hele menneske. Og måske også en tid, hvor romerriget er ved at vælte med. Det der med at give dem vand og brød og vin, altså underholde befolkningen og ved at flytte fokus og splitte befolkningen ad, lave gladiatorkampe, nu kan du så også sige X-Factor og Vild med Dans og Bagedyst og sådan noget. Det er det, de underholder befolkningen med, imens de kan lave deres sindssyge planer. Men jeg ved, at mørket er presset, og jeg er hammerende glad for, at det er mørket er presset i verden af det store ego, hvor storhedsvanvidet er stedet dem til hovedet. For det har vi ladet nogle mennesker gøre. Det har vi med en karmisk energi givet nogle mennesker lov til, desværre. Og jeg vil ikke sige, at vi har givet lov til det. Vi har alle sammen været uskyldige børn. Vi er alle sammen født ind i det her Matrix-system. Men når man kommer ud på den anden side, så begynder man på en eller anden ny måde at bygge sig selv op. Og så bliver verden altså lidt mere farverig og fancy. Dermed ikke sagt, at det er hårdt at være til. Det er hårdt at være mennesker og individ.
Og det er det selvfølgelig også i den nye verden. Der er flere dæmoniske angreb på sådan nogen som os i de her energier, der finder sted og som foregår. Men energien er stadig magisk, og jeg tog også med herud for at indrømme det. Energien er netop også magisk. Prøv at se nogle omgivelser her. Det er lidt bagsiden af biblioteket her, men det her fantastiske museum. Altså, det er jo ikke museets skyld i sig selv. Det er jo ikke bygninger eller statuer. Vi skal holde op med den her krænkelseskultur og med at ødelægge statuer og bygninger eller malerier. Altså, ellers så lærer vi sgu netop ikke, hvordan det er, man skal lade være med at være kvindehadsk eller racistisk, eller være imod sorte asiater, eller være imod hvide mennesker for den sags skyld. Det er jo det nye sorte, at det er de hvide mennesker, man gerne må hetse på. Jeg synes ikke, man må hetse på nogen mennesker. Jeg synes jo netop, vi skal lære vores historie, og så simpelthen også blive mere historie- og sjælebevidste mennesker, og det trænger den danske befolkning gevaldigt til at blive mere sjælsbevidste, og med at bevare en eller anden integritet, og ved at ture sig fra, ture lade være med at samtykke, når det er, at uretfærdighed og tyranni, det opstår. Altså, dominante, tyranniske energier, altså, fuck dem. Altså, det skal virkelig, og det jeg siger nu her, det ønsker jeg også selv at få mere styrke i. Og mere kunne sige, ved du hvad, blandt andet udenom, vi er som vi er, og I er som I er. Og alle individer, du er som du er, jeg er som jeg er, og det er helt okay at være dem, vi er. Og dermed også sagt, derfor mener jeg også nu blandet her med, hvad hedder det, vi er stadig i august måned, slutningen af august måned, for eksempel med det her med Pride-ugen. Det er meget vigtigt for mig også at sige, at der skal netop være plads til børn, som tænker anderledes. Piger, der er mere drenge, der er mere pide. Der er ikke noget som sådan, der er rigtigt eller forkert, men jeg synes, det er forkert, at voksne propper noget ned i hovedet på børnene. Jeg synes bare, at have tillid til de børn og lære børnene, og lade børnene kende, lyt til børn, lyt til, fordi de er faktisk nogle rigtige hammerbevidste sjæle, og de er jo skide gode til at bruge deres fantasi, og til at være i nuet, og til at være autentiske og meget, meget mere kærlige, og til at kunne dele med hinanden, hvor mange voksne mennesker, som egentlig er usunde børn i forklædning, jo ikke er skide gode til det. I hvert fald mange af dem. Der er også mange voksne, som er sunde, som netop har været en rollemodel og en kæmpe inspiration for de børn. Tak for jer. Men jeg vil bare lige vise jer energien her. Prøv at mærke det selv. Mærk, når jeg filmer rundt her. Jeg ved godt, det er en subjektiv vurdering og en vinkling. Prøv at mærke de her energier her. Prøv at mærke en gang her, hvordan energierne og stemningen er. Fordi den er altså ret fantastisk. Det er lun sensommer, der er herrevarmt, kan jeg fortælle jer. Varmen og temperaturen fejler ikke noget. Så nej. Jeg vil sådan set bare sige her til sidst, at jeg er på vej til... hvad hedder det? Jeg skal lige holde det kameraet op. Det er hårdt, når man skal holde den i hånden. Jeg er sådan set på vej til et frihedskæmper musikarrangement, som er sådan noget organized. Er det, jeg ved ikke ligesom, om det er organized, men altså, hvor Daniel, tror jeg han hedder, han er arrangør og er faktisk rigtig god til at samle mange frihedskæmpere. Og jeg er så hammerende stolt af vores frihedskamp, det bliver jeg stadig ved med at sige. Også på trods af alt det der fnider og drama, alt det der pis, der har været, så synes jeg inderst inde, vi er gode til at stå sammen. Og de få, der ikke gider stå sammen, dem værre om det. Jeg tror i sidste ende godt, folk gider stå sammen. Fordi når det handler om at skabe den her fantastiske verden og... og kæmpe for alt det, som vores forfædre og formødre har kæmpet for. Og sørge for en verden, der er, som er antikabal og antisatanisk, og hvor egoet fylder mindre, og hvor fællesskabet både hvad der er godt for en selv, og altså, hvad ens egen velbehag, velbefindende er. Og hvad det, der både gavner dig, men det, der også gavner andre mennesker, altså fællesskabet. Det er også den tidsalder, den æra, vi er på vej ind i, og det er derfor, det er så sindssygt vildt at være en del af. Og jeg er glad for at være konspirationstosset. Jeg er glad for, at man ikke går i takt med de andre, og man tør at tænke selv. Jeg er glad for, at man ikke er en overakademiseret, korrekt skoledreng eller pige, jeg undskyld mit udtryk. At man ikke er korrekt at gå i et med tapetet, men man er blevet husket for, at man turer at stå op for sig selv, man turer at tænke anderledes, man turer fucking eller være med at tage en uddannelse, men simpelthen skabe sig en dannelsesrejse selv og få ind på opleveren, og selv danne sig sit eget billede, selv skabe sin egen viden og gøre sin egen tese og gå i feltmarken, du ved, og
ja, undersøge og drage sine egne konklusioner og blive klogere på, fordi der er ingenting, der er udelukket. Så hele tiden drage nogle konklusioner, men ikke udelukke noget dertil. Det er sådan set også det, vi skal til at gå i gang med. Altså, og der har børnene, også de nye børn, der kommer ned til verden her, lader sig inkarnere hen til vores jord. I den her tunge energi der. De er med til at løfte vibrationerne og frekvenserne så meget. Og jeg tror altså også selv, jeg er et af de mange lysbørn i det Indigo Children Generation, som siden indigobørnene er kommet siden 1980'erne og 1990'erne og frem. Og det er altså hammer spirituelle og stærke børn. Dermed ikke sagt, at vi også har det hammer svært. Vi er meget udfordrede også, vi børn. Og hvorfor er vi udfordrede? Hvorfor er det, at vi bliver stillet op for så mange krav? Det er på grund af det her gamle system her. Og fordi de hammerne bange for os. De er pisse bange for, at vi vågner op. Altså, hvad er det fortæller jer? Det fortæller, at vi er inde i en ny æra, og lyset skal nok vinde. Jeg har en kraftig fornemmelse af, at lyset skal nok vinde. Man kan altid miste hovedet mod en gang imellem. Men det her, det er bibelske tider, vi står i her. Vi er aldrig kommet så langt, som vi er kommet nu her. Og det kan du også se på verdenshistorien og på bare vores forældre og bedsteforældres generation, når man taler om tidligere traumegenerationer af børn. Ja. Jeg ved godt, mange af jer ikke selv vil sige, at I er traumegenerationer, eller I har noget stress som børn. Men vi har jo alle sammen oplevet nogle ting, der er svære og tunge. Men nu skal jeg ud og høre noget fed musik, og jeg skal nok vise nogle billeder og noget video derfra. Og så skal jeg også mødes med nogle frihedskæmper, også, som også kommer netop til den her musikfest, som jeg ikke har set vældig længe. Så jeg har bare lyst til at fortælle jer om det. Og prøv lige at se, hvad jeg kigger op på her. Prøv lige at se. For en gang skyld er det ikke noget satanisk. Det er en engel. En skytsengel, en ærkeengel. I kan kalde det og tolke det, hvad I vil. Jeg synes, det er smukt. Det er en af de mødre, en af de gudinder, som er med til at være en løve eller tigermor for hendes børn. Det er en af de symboler, der i hvert fald indikerer og viser, at vi har ikke givet op. Vi har ikke lagt os ned. Vi kapitulerer aldrig. Og de kan ikke lukke munden på os. Uanset hvor meget de forsøger, uanset hvor mange trusler og hvor meget, kan man sige, falsk godhed, begrænset godhed, som jo så er falsk. Altså manipulation, løgn, korruption, fordærv, og hvordan de forkvakler hele billedet, hele vores forstand. Altså det er den største mind control, det her. Men now we can say that we broke the code. We have broken the code, ligesom Nemo fra Schweiz, ikke? Den der vandt for Eurovision, ham der i balleskørt. Så hans budskab er sådan set rigtigt nok, hvis man tager den lyse side af The Code. Altså, at man er gået igennem sit værste helvede, og derfor er man fundet balancen og brudt ud af mørket. Og selv defineret og skabt sig sin egen sandhed og virkelighed. Og ja, det lyder tosset alt sammen, men det er fucking lige meget, det her. Det er hammerne lortet lige meget, hvad I andre tænker, føler og mener. Altså, det her, det handler om, at I skal finde det til jer selv. Hvad gør dig til dig? Tænk selv før din nabo. Ha' det godt så længe. Så er der nu kommet fest her til Valby. Det er bare hele torvet. Og så skal vi herover på Hotel Fyrby. Lige herover. Det ligger der. Det er vi skal over. Ja, det kan man jo. De har alt muligt dernede, for det er jo folk, der køber. Er det også kulturdagene? Ja, altså, kommer og køber selv. Ja, fredag, lørdag og søndag. Ja. Det er bare lige her pladsen her. Ved du også, at vi har spændt det her dag, så er det her. Ja, det er bare lige. Så kan I se, så her fredskæmperne, de er samlet i baggården her. I det her nærmest strandhotel. Totalt den sommerstemning og sommerhus fornemmelse. Ærligt talt også. Dem er jeg, der har låst den op. Er der nogen, der har fået låst deres telefoner op? Ja, ja. Det er der rigtig mange, der har. Til dem, der sidder ved siden af. Og det er ikke nogen konspirationsteori, der ikke skrives og tjekke op for. Og det gælder altså også dankortet som sådan. Mit idé er jo blevet solgt samtidig. Det er Nets, der har med det at gøre, og nu ligger det også under Nexi som sådan.
Det vi kigger ind i her, det er, at når man spørger danskerne generelt, og grundsæt flytter mig lidt rundt, og stadigvæk har de her åndsfærdige solbriller på det, fordi jeg har solen lige i bæren, så kan man ikke rigtig gøre så meget ved, så man finder sig i som så meget andet. Men det spændende, det er, at danskerne er egentlig ret glade for at bruge kontanter. Der har været forsøg på at få dem lukket ned over tiden, men hvis man spørger folk, så er der 74% af danskerne, der gerne vil bevare kontanter, og godt kan lide at bruge dem på forskellige vis. I bruger dem bare ikke så meget mere, som I har gjort, det og det vil jeg gerne bruge den her tid, jeg har til at opfordre jer til at gøre, fordi det er vigtigt, jeg synes, det er skammeligt, at I gør det. Jeg ved, gør det bedre. Der er faktisk også 30% af danskere, der sparer op i kontanter allerede på nuværende tidspunkt. Nogle af dem har fået lidt chok, fordi Nationalbanken, som der som bekendt ikke er en statsejet bank, det er faktisk et privat virksomhed, hvis der nogen skal være i tvivl, Nationalbanken, men de har netop været i gang med og skulle lave det, der hedder en pengeombygning, hvor de vil udfase alle sædelserier, som er fra før 2009, inklusive, hvad nogle af jer sikkert ved, 1000 kronesedlen. Ja. Det er der ret mange mennesker, der er kommet i klemme med, som har gået og sparet 1000 kronesedlen op igennem tiden, hvor de har lagt lidt til side i en kagedåse eller sådan noget, og nu skal de pludselig stå nede i banken og redegøre for, hvor de har de her penge for, og det giver rigtig mange problemer for nogen. Jeg har startet med flere af dem. Og grund til, at jeg taler med dem, det er fordi, at jeg har kontanter. Vi har en hjemmeside, der hedder bevaretdekontanter.dk, hvor man kan gå ind på, hvis man har lyst til at læse mere om det. Der forsøger vi et andet reelle oplysning om, hvorfor det her det betyder noget. Exi eller Visa eller Mastercard eller American Express eller Skat eller Politiet eller Big Data firmaer eller Google eller Facebook eller dig eller din moster og din hund, hvad jeg bruger mine hunde til. For det er mine penge og mit liv, og jeg bruger dem. Men i forhold til sagen er ligesom med psykisk mig. Vold, og ligesom den manipulation, den der hjerne, hvis jeg forstår det der med narcissisme, psykopati. Der er nogen, der har lyst, så har jeg lige nogle mærker lige med herovre. Mange af os er impæler, vi er kun psykopater. Som jeg kan tage og rundt omkring, og jeg vil anbefale at besøge det her. Så man kan mærke andre mennesker helt under huden. Så gerne vil vide lidt mere om, hvad der foregår i øjeblikket. Vi er nødt til at holde fast i de her ting. Fordi der er simpelthen ikke, efter det, når kontanter er væk, er der ikke nogen måde, I kan betale hinanden på, uden at der er nogen, der kigger med. Og det gider vi ikke. I skal være så fedt til at komme og tage en klistermærke. Måske endda få en underskrift på det. Men godt. Så er jeg her nu. Så vil I høre ham, Emil Balser, som er den her, der er sådan noget psykedelisk rap, og fortæller mange af de ting, der foregår også i det danske samfund. Han er virkelig cool. Jeg har hørt ham før, hvis I kan huske mine videoer på YouTube, ind på streamingtjenesten. Den handler om, at der er ligesom et formål i livet, som vi skal være åbne overfor. Ja! Tak! Yeah. Og vi ser, der er nogen, der ikke har fundet lyst til at danse, så signerer det, så kommer de bare op. Danse godt til lige her. Right. Og nu bliver det virkelig muligt for at danse på den næste. Det kan også se mig. Og I er selvfølgelig nogen, der ikke synger med på The Secret Song. For det er jo dem, der bare lytter til. Nå ja. Nå ja. Shake your hand and feel free.
simpelthen ikke mere at sige efter det. Det er meget flot. Det er meget flot. Skål på det. Det er dejligt aften i aften. Det er hyggeligt at være her. Der var en ung fyr i barnet, der sagde, jeg lignede med Gibson. Vi har det godt. Lytsen! Nå, men mine damer og herrer, vi står foran og skulle åbne en dør ind til en ny verden. Stop, hvis de siger, at det er så fint. Alle kigger ned, alle går i ring. Alle siger, at det sker der ingenting. Alle stiger blind på det, de andre kigger på. Ingen søger svar på ting, de ikke kan forstå i sig selv. Jeg snakker ikke så meget med min mor, men inden i min hånd kører ordet revolution. Mine ører hører, hvad mine øjne så, at det banker på fra en anden dimension. Lad mig ikke for mange bilder, du ikke aner eksisterer. Det er en ny dag. Og du er ikke bare det. Mens jeg husker på, hvor vi besøger en lille kaffe, kan du godt få, der findes farverne, du synger mere. Du ikke aner eksisterer, ved en ny verden. Er vi op? Ja! Og ved en ny verden. Og kommer ved en ny verden. Ja! Fantastisk. Hvis der er nogen, der er i tvivl, røgmaskinen virker. Der er ingen organisation. Regering eller union. Der skal vi stemme over mig. Nej, nej, nej. Og hvis de beder mig om at lægge mig ned, så gør det ud for kærlighed. Lad mig sige det lige ud. Jeg knækker kun for Gud. Og dig. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, jeg elsker min næste. Jeg tager hånd om mig selv. Så ingen burde blande sig på. Er der chancen for, vi kunne gøre et forhjulet? Nu er du hurtigt tåret, hvor du råber. Det er selv en retorik. Det spænder mig håber, så ikke du råber. Når det kun er politik, jeg gør det ikke. Der er ingen organisation. Regering eller union. Så skal vi stemme over mig. Nej, nej, nej. Og hvis de beder mig om at lægge mig ned, jeg gør det kun for kærlighed. Lad mig sige det lige ud. Jeg knækker kun for Gud. Og dig, fordi du selv er guddommelig, og jeg ved, at du tror på de bedste mennesker og den evige universelle kærlighed mellem søster og bror. Dig, organisation, regering eller union, skal bestemme over mig. Nej, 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 nej. Og hvis du beder mig om at lægge mig ned, jeg gør det kun her. Lad mig sige det lige ud. Jeg knækker kun for Gud. Og dig.
Mine damer og herrer, tusind tak, fordi jeg er kommet. Hytsen, ja. Fortsat god aften. Tak. Og fortsat god kamp. I lige måde. Ja, man. Tak til Hytsen. Sådan. Sikke et fantastisk program, Skubia. Vi kan lige alle sammen være taknemmelige for, at vi er her samlet.